Første fejl til Johan Mikkelsen. To straffekast for Ryan Sidmore. Det var det, som man siger, 16-drenge med en afgang.
Og udgår Mathilde Kolding. Ret sjovt, når folk skal straffes. Første vej, Ivana Jovanovic. Gjorde du? Gjorde du til? I finalen? Som man højst med nu var han der med 12. Det var så godt. Det var en halv overlæg, og der til 8-8. Jeg prøvede 3 gange. Første gang, der brændte jeg blev til 10 på første. Det var faktisk også. Rimelig er. Da jeg dumpede 2 gange, så klarede jeg på. Og så var det og fik det teknisk. Det lyder som om, man gør meget godt for det. Det er Sisse. Og anden vej, Ivana Jovanovic. To straffekast, Victoria Mikkelsen. Har du oplevet min mobil dernede? Den er væk. Man går ikke lige uden... Og så som sidste udgår med nummer 13, Ivana Jovanovic, og hende kommer med nummer 12, Sandra Lind. Første vej til Amalie Langer, der bliver skiftet ud. Og på banen kommer Maria Louise Blyme. Line Pickett.
Så hold den i Brasil. Sekunder på skuddet. Skuddet. Ja, det var skuddet. Det gjorde det op til udgangen. Det kan jo ikke være 24. Cosmos bare starter den ikke starter ikke. Der var det 5-6. Kommer det så i morgen? To er nervøse for, at vi aldrig fik lov til det igen, fordi det gik slet ikke så dårligt. Det er ikke sådan noget før. Hvad med damerne, Niels? Hvad med damerne på baggrunden? Jeg kan godt lide hende, men der er fordi hun godt kan sige, at det er sådan lidt sådan. Har du en bedår på din baggrund, eller hvad? Og dødskabsskifter ude på banen kommer at være Lokkedal. Og ude i Kjærjørn og Victor Amel.
der var sygdom på arbejde. Så står på meget. Sådan rimelig meget. Kamp her, altså. Vi skyder også bare 20 træer i. Ej, jeg er klar. Der må se støvskrevet på 16 fejl. Den kamp i søndag, det er den dårligste. Skal vi sige? Jeg får med så meget en træer. Siger det bare. En af 12 kampe i spil. Han har ikke reddet sin kamp op. Så har jeg fandme reddet mange kampe, og jeg har spillet dårligt. Hallo? Kom igen, kom igen! Det er seriøst i chok. Nu har I 10 point. Her. Hey, hvor har I set, når du er straffekast, du ser her som hold. Den der 1 ud af 5, som Silas havde i søndags, den gør han. Og Abdi 0 ud af 2, ikke? Du har fået registreret 0 ud af 2 på kongen. Det skal også være, at det var Guy. Det var nok ikke dig. Det var Guy. Gyde. Det var Gyde. Ej, hvor er det shit. Jeg har ikke set min bedste ven i 3-2. You got dumped. You got dumped. And you're in love with a girl who lost another one. Det var første sejr, der har så Centralin. Der har så Pistol. Og vi er i Flyvegård, og vi kommer en lille pisse. Har du set? Har du set min nye? Den er virkelig god. Du er lige en af de søndag afleverer jeg fucking mange. Og første sejr, Maria Borgman Pedersen. Ja, det er rigtigt. Det bliver bedre. Efter den her motivationsform, vi er i bænken, den gik godt. Jeg tror, jeg er den, der afleverer mest. Så vil jeg aldrig. Det var MJ og Kobe shot, det der. Det var MJ og Kobe.
Og timeout. Det var MJ-shirtet. Du skal cirka regne med, at det tager en halv time, 40 minutter. Altså, jeg plejer at gøre det, før jeg tager afsted. Han gjorde det, mens han havde hjertesår derinde. Ansvar til Karl Laursen. Har du også lavet det med en pige der? Og det var 2 point til Jeg føler mig stadig sådan rigtig spændt. Som jeg eneste dag spiller, var med at spille. Det kommer lige pludselig, bare det kommer. Det er bare det med at spise. Så når jeg bliver gammel nok, så styrketræne sådan rigtigt. Jeg tænker mig efter Det er når jeg bliver 18, det er sådan, når jeg bliver 18 eller sådan noget, så skal jeg begynde at styrketræne. Jeg gør det før, jeg gør det for meget, det kan skade jeres... muskler og knogler. Og også se, hvor spinkel LeBron var, da han var 18. Da han kom til NBA, så prøvede jeg, hvordan han ser nu. KD, det er hans skame, jo. Hvis han fik muskler, så ville hans skame være udlagt. Men så ville han ikke være hurtig nok. Og have det der mærkelige skud. 3 fejl med Tildekolde. 2 straffekast. Ivana Jovanovic. Yes, Larry Bird stod der. Det var overhovedet. Jeg glæder mig til at se, om Klay Thompson kan finde ud af at drive et hold selv. Det tror jeg ikke. Så god er han heller ikke. Spillet skal skifte med Tildekolde ud. Og I kommer Maja Det er godt Sean Marion, ikke? Ja. Har I set hans skud? Nej, det er hernede fra. Er det sådan noget Bare bare endnu værre. Og han kunne sætte dem også, ikke? Eller Joachim Noah. Det er sådan her, han har kroppen sådan at gå. Ansvar til Mæler. Kom så publikum, nu skal vi lige have fællesskab tilbage i her kamp. Are you in the friend zone? Are you in the friend zone? Det ødelægger mere. Nej, det er faktisk fint nok. Det er okay. Jeg er ikke... Hvad er det lige til at sige? Nej, det er okay. Det er underligt. Det gør det endda bedre. Jeg har ikke tid til at tænke på piger. Jeg skal kun tage en sport. Er det just Og pigerne kommer senere. Hvem kommer ud? Værnøse? Til nu er jeg lige så score 50 piger, hvor man kan se. Når du spiller ordentligt, så er jeg ligeglad. Jeg kommer ikke til at spille ordentligt. Aften inden kamp. Han vil bare vise på foran de der piger. Rummer. Han aflevæk på en. Trupper det rigtigt. Kender det godt? Wow. Hallo, Peter! Alt verdensopgave. Der er det 16-27. Det må vi se. Vi kan ikke stille op i U15. Vi må ikke stille op i U15. Prøv at tænke, så bliver ikke så endnu gammel ned til kammer 2 ude. Det får vi til. Første fejl er verdensopgave. Det er det mest pinlige, jeg udsætter os for. Og det gik ud over mig. Det er kammer 2, så der spiller med.
Kan du huske, du kommer på? Ja, det er det. Skal Elias til at komme til træning? Oh my god. Det kan godt være. Hvad skal du hjem og se? Det kan godt være særligt svært. Mariah Binder, 2 point. Det er pigerne på blokken. Så er vores junior. Jeg har lidt med i vores junior. Eller bare. Jeg spiller op i vores junior. Jeg kommer til at vinde det hele. Jeg kommer til at vinde hele lortet. Men hvorfor ser du så her? Kan du give mig øver? Nej, jeg har mere talent. Jeg har det her talent. Der står baggrund af baggrundsstand. Du synger i kapellen. Jeg kan faktisk godt spille klaver og guitar. Jeg skal også kunne synge. Albejde, Line Picnic. Du har piano, hvis du kan spille rigtig godt piano, så kan du også give piano. Men det er først, når du er 11. Nå, men det skal ikke være sådan... Jo, det er ikke. Jeg er klassisk piano, jeg er spille gammel. Jeg kan spille sådan noget DJ nu, når man har det der keyboard, når man tænker på den der DJ. Det er brugt til Ja, det giver ikke det. Jeg også spille det giver ikke de rigtige damer. Jo, det giver ikke de der sådan... Det giver de der skyldige damer, du kører. Nej, det giver, altså, det er sådan, lige snart jeg trykker på den første note, så bliver det keyboard. Sådan over det hele. Bedre der bedre, det er, at du kan spille guitar og Kan du ikke lige sige det lidt højere? Oh baby. Jeg kan synge. Jeg kan synge. Nå, han der Mikkel Madsen. Rumslager, hvis du ved godt, det må tage igen. Jeg tror, han taler dansk, så tager han til mig i stedet. Han er fucking lidt glad. Ejder. Er det ikke Sibylle? Ej, så Ole kender ham, den der Jeg har boet 6 måneder i. Nej, hvorfor var han? Men det vildeste var, at Lars Ulrik har boet i USA i 36 år. Han havde sygt dansk om sig. Der var ikke noget sådan amerikaniseret. Sibylle, jeg har boet 6 måneder i USA i staten, så derfor har jeg det. Så nu har jeg lært at ikke at kunne tale dansk. Jeg tager sådan noget. Det er næsten så dårligt forsvar som os, eller faktisk er det så dårligt forsvar som os. Og det var en lille Bornemann med 2 point. Så kan I se, hvordan det er for Jakob og mig at se jer, når vi bare er så nemt for modstanderen og løber forbi. Er det ikke irriterende at se på? Jo. Jeg kan jo se, hvordan jeg har bomben når 15 til at falde. Ja, det er fandme også sådan. Det er nice. De der Amagerspil, de har ikke de bedste forsvar heller. Det var chance, det var kun 6. Ja. Og så som skifte ud på banen kommer nummer 8. Og jeg får en Pedersen. Og Emilie Bornemann. Min sidste kamp, så var meget gerne slut. 2 af dem bedst. Er det sidste kamp på lørdag? Det kommer jeg. Det er Jakob sidste kamp. Det er lige meget, vi har ude til den. Det er min mulighed. Jo, det er inde på, jeg tror på den. Nej, er det? Ja, det er ikke. Fordi vi spiller tydeligvis meget ringe her, så det er meget godt den her. Altså, virkelig 14 at spille her. Sådan er det bare. Og timeout. Gør det. Stop. Hvordan siger du til ham?
Første fejl til Hanna Scheik. Og første skifter ud på banen kommer Marie Strybe. Og ud over Emilie Bæk. Og anden fejl til Hanna Scheik. To straffekast, Maria Forsman Pedersen. Ikke mig, jeg er perfekt. Jeg er helt perfekt. Jeg har aldrig noget. Hvorfor var du så ikke i søndags? Jeg var i Jylland. Så er du ikke perfekt? Det er ikke perfekt. Det er ret uperfekt. Det er ret uperfekt. Og det er også skifter ud. Så dømskade kommer Niels på banen. Det er ret uperfekt, er det. Og Hassan. Ivana Ivanovic. Ivanovic. Jeg er sikker på, at Er det ikke noget, man er meget bedre? Det er også som at se os. Det er som at se os, mand. Det er frie layups der. Ja, og nu er vi jo 16, og det står det samme. Jeg skal lave lektier hver tirsdag. Det siger hans far, han siger hans mig. Hvor jeg tænker, hvorfor ikke mandag, hvorfor tirsdag? Jeg skal have hans far siger, at jeg skal lave det. Hvad? Jeg har gået en halvleg, og jeg kommer bare en time. Og så skal jeg jo NBA-standard.
Anvej, Thea Jørgensen. Og 2 point til Amalie Langer. Og 3 point til Amalie Langer har som skiftet ud. En kommer Marie Louise Blyme, og udgår hænder Amalie Langer. Det er under en halv kamp. Og anden fejl til Ivana Ivanovic. Nej, tredje fejl, undskyld. Let's go! Let's go! Og anden fejl til Marie Louise Blyme. Og 3 point. Mathilde Kolding. Så faldt det begge to. Sina prøvede lidt ude. Og lidt til ham på Fodjana. Så vi må se, at det er først en del af den måde for ham. Det er en boldvis. Nu er det samme. Men hvad er det med vilje?
Jeg så det ikke, det. Jeg tror ikke, om det var med det. Niels, jeg ved godt, til hånden, det var rigtig godt. Og så er der ham, der bliver sådan ude. Det mister vi bare på skolen. Det var det. Det er sexy. Og det ser meget bedre. Det er starting pin. Dommer, det der er et fejl, ikke også? Og fødselsskiftet ud, den kommer højrevagt, og nu går Maja. Dommer, det er en fejl. Det må jeg sige, det er en fejl. Nummer 4! Ja, det er nummer 4. Jeg får elske nummer 4. Du kan ikke skyde, siger du bare. Du har lige sagt til dig. Ja, jeg kører! Det er dyrt, der Og anden fejl til Emilie Bornemann. Let's go. Så jeg går der alt det cola op. Kom igen!
Ja, men så det er farligt. Nej! Hey! Whiff altså. Hvor ser du egentlig en blå skjorte? Og så skal jeg skifte udgår Amamat, og en kommer Maja-Derne. Det er ham, der med den blå jakke. Jeg kan ikke se ham. Jo, jeg har set ham. Hvad er det? Venstre. Jeg kan ikke se ham. Hvad sker der? For syv søren. Vil du ikke få dig nogle briller? Nej, ikke en hund i helvede. Søren, dommer din bullerbasse først. Jeg siger det bare! Ja! Forsvar!
Ain't gonna hit that. Rebound. Mariah Signal. Let's go. Nej, du rammer den ikke. Nej, desværre. Og tredje fejl, Thea Jørgensen. Det er dumt. Og timeout. Nej, det gør du ikke. Nej, det gør du. Tæt videre, så skal nej, det gør jeg ikke. Oh, hell no! Du rammer den ikke! Nej! Så. Skål! Vi kan godt! Kom on! Skål! Tredje fejl til Alberto Orgadal.
Og 2 point til Ivana Ivanovic. Let's go, Stokstad! Let's go! Det var 3 point til Katrine Hornemann. Niels, det ligner dig. Det ligner dig, Niels. Og på reservetævlen på banen kommer Gitte Vester. Ja, det var ikke så godt i dag. Det var ikke så godt i dag. Men jeg var fejre i vores kamp. Jeg var scoret der 3 gange. Jeg var topscorer. Jeg har lige været i kampen. Lav en Niels! Jeg skriver bare det, du siger. Læg forbi! Så stadig noget det! Ej, Øse! Og det kommer Ivana Ivanovic med 2 point. Anden vej er Andermark. Ja, det tror jeg. Jeg ved ikke, vi stopper nu, ikke? Fuck you. Det var din bøsse. Skal vi se dit navn?